Ja. Her ser vi harddisken inde i venstre, der arbejder. Vi prøvede at sætte en kraftig magnet ned til, til den anden, og kom til at hænge fast med den. Så den har det ikke så godt mere, den her harddisk. Lige nu prøver den at, at redde sig selv på en eller anden måde. Det lykkes ikke så godt. Og vi kan prøve at tage strøm igen. Så kan vi power den op en gang til. Vi kan se, vi vil i hvert fald se, at den bevæger sig lidt frem og tilbage, og det går stærkt. Jeg kan vise lige et spil på den der computer. Hvad fik den endnu? Og selvfølgelig kan det ikke komme på den nu, fordi at den er der. Der står det i stedet. Den er lidt død. Nej, den har det ikke så godt mere. Hej. Hvad skal vi lade?